Rusland, Ukraine mod sabat det kunne noget bingas ud med demationen, så susa sorglu dansket, når jeg lægger sui sui. I så sådan i så bilu, milliardtik gærnik, han ikke har sættet grinnert på. Den makke mi partiet i deres, og andre at nærbe dårlu, han ikke har sættet, der går i lad, i sittum i amma donner resse bud. Nu nok bulli, sekulær sorfiv seng i tog, når jeg lægger sui sui, han kunne hjælpe at. Det man er i dag til ud, og alt det sige ministerøvner Mette Frederiksen, Amma, Nørlækker Søsut, Sjøvligt Dersuat, Mutiborg Bede, Mani, Isjara Tjerka, Tjekke Sloret til. Rusland, Ukraine mod Sassu Sørsorlu. Nu nok på et Sissimanjern Nikkut, Rannor, Inni Sissimava. Så hun er med Sissimanjern Nikkut, der er med under Svampisuts med sig at lave i Sannik. Bjerget smelt nu, der er med under den nakkisalten Inni Sissimava. Dan yr am allaf i gadw nhw'n arswm mewn gati a gonnen i di yw sy'n gadw am ydw. Allo i arfi yn gadw dwng a fi gadw yd am bygada allw da. Da sy'n mynd sy'n iadw am isidw. Da am ydw segw yn ym allaf i gadw yn yr iadwff. Da am ydw yn yr iadwff yw dda dasyn anna'n bygers ma'n un nis am sôn yma am nhw'n etyn ni'n un nis. Mae yw ti'n dwng a fi byng awd sydd i dysa am yd. Isidw mae yn yr iadwff yw dwi'n sy'n ni. Nid yw naw allaf i gadw dwng a fi gresa sôn dysa ni am yd. I situm ekkisakatsiin ääkäviä duu inriahtun noin tungevan kannissa. Tämä ei tolta pisut missä, kun idun kersunattu ingeltäpuut Ukraini, missä on sunnut ääkäviä isänik. Ämme nyt nähdä suomi, joka tsiit, että etsi muuta ja kannan ämme. Tämä on meidät sikallin. Mette, krigen i Ukraine, den raser videre. Mens den raser videre, hvad er det, du laver her i Grønland? Ja, altså det her besøg har været aftalt og arrangeret længe, men corona har spillet os et pus og udskudt den her et par omgange. Og vi har behov for jævnligt at mødes. Det har vi to. Det har vores minister, der arbejder sammen. Der er jo også ved at et ønske om, at parlamenterne skal have et tættere samarbejde. Så har vi fået for første gang nogensinde et stående kontaktudvalg, hvor vi på tværs af rigsfællesskabet kan drøfte de udenrigs- og sikkerhedspolitiske emner, der er vigtige. Men det er klart, at vi to har behov for fra tid til anden at have noget tid sammen for at besøge hinandens lande og også at få en fornemmelse af, hvad er det, der rører sig? Hvad for nogle diskussioner er oppe i tiden? Og blive bekendt med de forskellige udfordringer, der er. Så rammer besøget ned i en periode, hvor der er krig på det europæiske kontinent, og derfor fylder sikkerhedspolitikken selvfølgelig særligt meget, og så har vi et fælles ønske om at være et rigsfællesskab med høje ambitioner på det grønne område, altså i forhold til klimaforandringer. Så vi har masser af ting på dagsordenen. Ja, og i kølvandet på Ukraine-krigen er der selvfølgelig det her sikkerheds- og udenrigspolitisk spørgsmål. Hvor vigtigt er det emne på dit besøg her? Altså? Jamen det er vigtigt, og der er ikke nogen i verden, og der er ikke nogen i Europa, der er ikke nogen i rigsfællesskabet, der kan melde sig ud af den her situation eller være neutrale. Det findes ganske enkelt ikke længere. Det vi ser er jo et fredeligt, demokratisk land i Europa, Ukraine, som er blevet invaderet af Rusland. Og dermed er krigen bragt tilbage på det europæiske kontinent, noget vi havde håbet ikke ville komme til at ske, og som vi ikke skulle sige til vores børn og børnebørn for andres vedkommende. Men det er jo ikke kun omkring Ukraine, vi ser, at Rusland spiller en stadig mere aggressiv rolle. Vi ser det i Afrika, i Vestsahara og Sahel, eller mere korrekt, Sahelområdet. Vi ser det på Balkan. Vi har set det via Belarus. Vi ser oprustning igennem en længere tid mod de baltiske lande, og vi ser det også i forhold til Arktis, altså et stadig mere aggressivt Rusland, og det skal vi forholde os til, og ikke være naive, fordi Rusland vil ikke Grønland det godt, Rusland vil ikke rigsfællesskabet det godt, Rusland vil ikke Europa det godt, desværre. Tak, og Mutti. I så sådan en sag beslutte, at ingen af sig så du sat folk kan tænke med, at man også er træt ud. I så meget tid sorterer du vidt, så kommer jo med tænket. Nu er nakput, bare der til en rasse mange nærlige. Amma, det man er gået sammen af, reservoir på tid. Gik under lidt, den makke med. Nu er nu alt andet ministeri. I så sådan en sag beslutte, ministeri, at der til med retigere til. Mange du, ministeri jo nok, at der til med retigere du. Der går, at der til med retigere du vidt. Er god til at ramme over den i sæt, når jeg tager så til dig. Og jo, der er sænger jeg op med dem at sige om det.
kontakt ud af dem, der satte ret i Danmark, kun rafjød Danmark i dag, nu når penge så ud, kan der sådan noget, så var det mye, at sådan noget, der kunne nogen minde. I som ret i sti, som jeg sagde, at jeg er det. I mit tid, nu tilkker man i andre, nu når jeg er i så sådan en samfundspolitik, men kan ikke med inden jeg tilkker det, at jeg tænker, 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 Amaru atat sanrat nadan isorunami suderia titnu datsanqarta ku aama sungiunneqartussaap taamaam kadaallunaaninngaaniit ersarissum oqariartuutigiwarput taamat idiusaqarniartoqartillugu aamaru issittoq kadaallunaal pineqarpat taa kadaallununaat avaqqunneqarsinnaangila aama sorunam peqataatinneqassoq taakuwal sorunami sapaatakunnaratsiuliani illersornissam ministerimik aamannunan allan ministerimik aamaru massakkut ministeriunerm ataatimeqatiqarnerm oqaluqatigistigaa aampaasaqatigiiffiupput tässä niin, että tunga viisaa ja kakkeut, niin on Suomessa pissut ilungasunat aallia viisaan. Mette Frederiksen, vi har lige snakket om den kritik, som Mutti kom med i forbindelse med forsvarsaftalen om manglende involvering til Grønland. Altså, hvad siger du til den kritik, som Mutti kom med? Jamen, altså for det første er det vigtigt at sige, at det er et nationalt kompromis, som er lavet i Danmark, og der er en række forhold, der er involveret deri. For eksempel en folkeafstemning omkring forsvarsforbeholdet, som ikke har direkte indflydelse på rigsfællesskabet. En ændring af vores budgetlov, som heller ikke har direkte indflydelse på rigsfællesskabet. Og så er der som en del af aftalen et meget, meget vigtigt element, nemlig at vi ønsker at forhøje de danske forsvarsudgifter ganske betragteligt. Og her kommer rigsfællesskabet selvfølgelig ind i billedet, men vi er jo slet ikke gået i gang endnu med overhovedet at udmønte det her. Vi er gået i gang med at forberede det kommende forsvarsforlig, men der er et stort stykke arbejde foran os. Og i det omfang, et kommende forsvarsforlig har et fokus på Arktis, og det vil være helt naturligt. Det har det nuværende forsvarsforlig, og det er jo ret utænkeligt, at et forsvarsforlig i dag ikke også har et blik for, hvad der sker i og omkring Grønland og Arktis. Jamen, så kræver det en dyb involvering, selvfølgelig sammen med Grønland. Men det er et nationalt kompromis i det danske Folketing. Så er jeg øvrigt enig i, nu har vi fået lavet et kontaktudvalg. Det kører på mange måder godt. Og vi har et fælles ønske om at blive endnu bedre til altid at få informeret hinanden. Og det øver vi os stadigvæk på at være sikre på, at sker i alle sammenhæng. Ja, og hvordan kan det så praktisk gøres? Altså, vi har jo den her kontaktudvalg, som netop var mening med, at man ligesom skulle være bedre til at orientere hinanden. Altså, som sagt, hvordan vil I blive bedre til ligesom at orientere Grønland og inddrage i de her sager? Jamen, altså, for det første vil jeg gerne sige, at i mine øjne er det jo ikke nok at orientere i forhold, der vedrører Grønland. Der kræver det et tæt samarbejde. Og det har der ikke været en struktur omkring tidligere. Nu har vi fået kontaktudvalg. Vi mødes i øvrigt her i juni måned. Igen, det er så på Færøerne den her gang. Og så er der jo en løbende orientering imellem de tre hovedsteder. Og det kan helt simpelthen blive bedre, det samarbejde. Men altså, i forhold til, hvordan det var tidligere, så tror jeg sådan set, at alle er enige om, at det er blevet et meget, meget tættere forhold. Og vi taler også jævnligt sammen, og skal jo også gøre det, fordi en gang, der var der jo mange ting, man tænkte ikke var sikkerhedspolitik. Altså, energipolitik i dag er jo sikkerhedspolitik. Telekommunikation er i dag sikkerhedspolitik, og dermed også udenrigspolitik. Og det kræver en meget, meget, meget tættere dialog i rigsfællesskabet, end også der har været tradition for. Det her forsvarsaftale kommer jo i kølvandet på Ukraine-krigen, hvor det danske forsvar vil opruste sig. Grønland vil derimod have et lavspændingsområde, altså Arktis som et lavspændingsområde. Og nogen her i Grønland vil have demilitarisering af Arktis. Hvorfor vil Danmark opruste sig i Arktis, mens Grønland vil ligesom have et lavspændingsområde? Altså, hvordan ser du et lavspændingsområde som i Arktis? Jamen altså, vi deler jo ønsket om lavspænding, og det har været et fælles ønske igennem mange år. Men det er jo ret vigtigt at sige, at det er jo ikke Vesten. Altså, både Grønland og Danmark er en del af Vesten. En vigtig del af Vesten. Det er jo ikke os, der opruster og er aggressiv over for Rusland. Det er Rusland, der er aggressiv over for Vesten. Og det bliver vi jo nødt til at forsvare os imod. Og vi har en fælles opgave og en fælles forpligtelse til at beskytte vores befolkninger. Når der er en part, som nu angriber et europæisk land i Ukraine, så kan der jo også komme andre udfordringer og andre problemer til. Og det er jo vores ansvar at sørge for, at
vores befolkninger kan leve i fred og i tryghed. Jeg deler stadigvæk målsætningen og ønsket om lavspænding, men vi må heller ikke være naive. Altså, og når du har et Rusland, der opruster ind mod os i Vesten, og jeg mener, hvad jeg sagde før, altså Rusland vil ikke Grønland noget godt, ligesom Rusland ikke vil Danmark noget godt og Ukraine noget godt. Det bliver vi jo nødt til at tage bestik af i det samarbejde, vi har, men selvfølgelig også i et kommende forsvarsforlig. Ellers risikerer man jo, altså, at vi ikke passer ordentligt på vores befolkninger. Så det, du siger, det er naivt at tro, at man ikke skal opruste sig i Arktis, eller hvad? Nej, jeg formulerer mig ikke så enkelt endda, og jeg kommer ikke til at tage hul på et kommende forsvarsforlig her. Vi har en kapacitetspakke, en Arktispakke, som en del af det nuværende forsvarsforlig. Og det, der er opgaven lige nu, det er at forberede det kommende forsvarsforlig og se på, hvor er vi udfordret. Vi hæver det nationale beredskab i Danmark. Vi har hævet vores NATO-beredskab. Og selvfølgelig kommer vi også til at diskutere Arktis som en del af et kommende forsvarsforlig. Men hvad der præcis er behov for, og hvad truslen er, også i de kommende år, ja, det er jo noget, vi skal diskutere med hinanden. Mutti, nu nok på tæk, hvad der så fyrer sænge i tog, når det kan søge sig ret til, i som er ret til, så det sinde er lagt af. Men er det, der så mit er til det gerne ikke, et eller sådan i simmet, at jeg ser i sig op. I sænge, nu nok på tæk, hvad der så fyrer sænge i tog, en gang jeg bare se. Den er, tæk, hvad der så fyrer sænge i tog, kan nok bare sige sig op. Det så kunne der sørge for sengen, det så kunne der sådan ikke godt andet, du sagde om andet, som ikke engang lidt sørge sengen. Den skal så også have lavspænding, det så kan det altså, så kunne der sørge for ikke også det der sådan ret op. Og der er der altså ikke noget engang lidt i sig så under mig, når det gør sådan ikke godt. Altså ikke var på dem nu at tænke sig, der er som om, at er man jo i sit dem kigger af for at nu at kunne nemme inde, i det sådan der nu at kunne tage det ud af man i som at sige til ikke om det. Der er noget af det, at vi ikke har lyst til at gå ud til en penge der er meget dårligt af mig, endnu jeg kan tage ind i en reaktor, når jeg ikke sagde til at sige, at jeg tror, at nu er det underligt, at vi ikke sagde, at partiet er grunden i om at komme til en anden, der smager til en anden. I sidste man i andre, at der er sådan, at man er den politik, at der er ud, og så er det sagt, at der er til morgen, som siger, at man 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 siger, men til mit der så ni der nissa nu netta kissa dai er sarissut amaru qanu aalaavi dim mit nu narsuormi uqatitsinnullu uqariartorlu issittu inariartornissaani uwu kissaatitsina amaru anguniakkatsinnik er sarissaasinnaanerp er sarissuliorsinnaanerpullu tungavissinneqartariaqarma massakkut una tessami uqua miliartilikkaat idaat issittumut imarunnit nunatsinnu atorneqa nginnissaat kissaativisi imarunni arlaat kissaatraqpisi at der er sådan kan kan du ikke opdage sådan en sorg, sultu arm, en risan risan man og at de sænger dig. Nu er din parti et parti, du er nødt nu at nippe, at der er til mod at sælge sultu, og at du sælger den penge andre på at tippe. Det man netop den skinut arm er nok som jeg at din at sælge sig sin nu at du at du kan du at din at lave i sådan en isme sin nu at jeg siger det. Og din penge er til det sæt. Nu nok på en reaktor fyres op. Amaru isittuq inriartorfiusoq isittullu inui nuna inoqqaa aallaavigalugit inriartorno aam eqqaamanaqarnissaa nunat pissaanilissu akunnerminni puyussanngimmassuk isittu inoqartoq isittullu inui taakuusut isittum inriartornermi aama inriartortitsinissamut inriartornerul qanu ingerlanissaanut aqqutissiussussat tungavilisussallu og med det hvis Grønland vil have lavspænding og Danmark vil opruste sig, kan I overhovedet blive enige om et, hvad man siger, et lavspændingsområde her i Arktis. Jamen jeg synes det er en forkert præmis dit spørgsmål bliver stillet på, fordi vi deler, altså vi er fuldstændig enige om målet om lavspænding. Og jeg er jo meget enig i, at den befolkning, der bor i Arktis, det er jo, altså det er jo, jeg bor ikke i Arktis, altså der er en befolkning, der bor i Arktis, og det skal vi selvfølgelig tage udgangspunkt i. Men altså Ukraine er under angreb. Altså man kan jo ikke nøjes med principper, når man snakker udenrigs- og sikkerhedspolitik. Vi har et europæisk land lige nu, hvor mennesker flygter udefra, fordi de er blevet invaderet og besat af et Rusland. Og der er ingen, der kan give en garanti i forhold til, hvad Rusland kunne finde på at gøre i forhold til Arktis. Vi ved, at vi har et stadig mere aggressivt Rusland, og det bliver vi selvfølgelig nødt til at tage bestik af. Så jeg mener, det er en falsk modsætning. Vi har et mål omkring lavspænding, men selvfølgelig skal vi jo se på, hvad der sker andre steder i verden. Og vores opgave er jo mere end noget andet at passe på vores befolkninger. Det er jo det, vi er her for som politikere.
det er jo at sørge for, at befolkningerne i rigsfællesskabet kan leve i fred og i frihed og i sikkerhed og i demokrati. Og hvis man er i tvivl om, hvad det modsatte er, så kan man jo spørge i Ukraine i dag, hvor hurtigt det kan gå. For 3 uger siden, der levede det land i fuldstændig fred. I hvert fald i store dele af Ukraine. Nu er der en krig, og det skal vi forholde os til også i rigsfællesskabet. Så det der, altså NATO og USA og Danmark vil gerne opruste sig i Arktis. Er det ikke et tegn på aggressivitet tilbage mod Rusland? Nej, og jeg bliver nødt til at være ærlig og sige, at jeg anerkender igen ikke præmissen. Altså det er, der er én aggressiv part. Man skal huske, NATO er en forsvarsalliance, ikke en angrebsalliance. Det er Rusland, der angriber ind i Vesten. Og det er jo ikke kun det, der ser i Ukraine. Altså, det er jo også cyberangreb, som I også har oplevet i Grønland. Så vi forsvarer os, og det skal vi. Man må ikke svigte vores befolkninger. Men det er simpelthen forkert at påstå, at det er Vesten, der er aggressiv i forhold til Rusland. Det er Rusland, der er aggressiv i forhold til os. Og det skal vi selvfølgelig overveje nøje, hvordan vi håndterer. Nu ser du cyberangreb mod Grønland. Har du beviser på, at det er russerne? Jamen, jeg kommer ikke til at sidde og diskutere efterretningsspørgsmål her, men det er jo velkendt, og i øvrigt ikke nogen hemmelighed globalt, at der er russiske cyberangreb ind i Vesten og hybride angreb. Som vi sagde til Inger Slakkerhavn, nu er nok på i sit dog billede brevet sig sjæring i dag. Brevet sig sjæring stortligt, bare sig op på det. Sågen er kunne raffig, at der er sjøsigt ud, så kunne misse på det, at der er til morgen, som ikke brevet sig sjæring i dag, at du tænker i sjøv. Nu när tinpingar när på det så kan det hända att isitumi kritiserar när de inissima så är man nu när allt annat som man gärna mår inte så ni som utunga som inte minnar upp sig av att du inte är man är så resurius så nu när tinne inreaktioner isitumi inreaktioner nu när så många att tinne kan nu så det kan när är så vi gör inga slags under minik politiker sällan det är som är så vi gör så inte då är man inreaktor kan du inte är man du sionist kan du inte. Der går slående slug og går i at sinne andet. Der så er det også sinne andet begynder at resumme. Hvis jeg er det der sammen, endnu jeg kan da sige, at der er til morgen som indlæg, nu er den altid til, at man er andre målpolitik, der er ret ud. Der er nærmest, nu er svaret med, så det er rettig sæt til at se ind i tunnet. Og går i at du træt du så, kan der altid nært imod kisse af træt på, i sit du lignere at du nær imod, om der går slug og ret for jo. Der er en uudtændpeng af træt slug ind op på, så det er rettig sæt at se ind i tunnet med slemme. Der er med du, når min er sådan, men så er kun rammen kun en gang i, fordi jeg skal finde mig sig ingen top person at lave i sådan et uden min at kisse sig for rapport. Jeg så sådan at du nyder noget på dig sådan et. Men så kan vi som at tage ind i andre, jeg så sådan at du tror nu en engelsk lidt til det. Der må kun en på nu en altså politik er noget der er så om ikke der må nemmere på rammen i sabbat. Sjovt at du til liv på rapport. Amor der når kun kan føre den magt du er og kan du kan tage ind og passe kan tage i fire. Der når du er lavet og kan altså en engelsk lærer præcis nok det sådan et sådan. Der er som sådan et tilbud om at tage sig af det så ikke så godt til endnu am i dag hvor det snart nu nu nogen kigger nu ikke så godt til i dag nu på at vi gør det am i næste sommer op det sådan et på at sige ingen to til at en reaktion nu op nu når så meget man ser på sådan et kigger vi så at at vi gør sådan ikke am når det der så sig af på et parti er kun nyt til ni der er med det så godt til nu penge at du måske Rusland nu når man minner så så godt om det am du endnu i endnu når minner så godt om der er meget sådan så kunne der sådan ikke kunne tage nu når Suomi og Katien med sig bistod til nu. Og jo på, nu der var lagt til nærende, det er under, at der så til året, så som man sat til med sig bistod, ikke rige sig andre. Am nu når Suomi og Katien, det kan sige, at am nu net til ni, kan nok, når det er slået, ingen klar jeg kan nisse, der går slået, der er rap op, i som er Katien, siger det ud. Ja, men hun er, i sit dog bistod, der er jo så sulig, som om det er der, der kan slippe. Og Katien er ikke, at du, nu när tinne i som att tinne ni andra ett kramat till om en annan är att tinne resa på i sitt dom berus i sem där en resa när vi ser nu i med dagens när var nu när det kan det nu när nu när allt nu till man i andra i så som ni som mullu politikia att det är till morfio så är med och kun alla ren att då du som dunga vidare när att det sen är på i som att tinne ni andra är att fiska när det så ut i arbol upp när vi allt när det är som närmast sina kramnissa. Och Mette Frederiksen, vad säger du till att Grönland vill ha deras eget arktiska strategi? Det hilser jeg aldeles velkommen, og vi har jo talt en synes jeg god proces igennem. Der er en ny regering, stadigvæk
Ja, ikke helt nye, ja. Men man bliver hurtigt gammel i det her fag. At selvfølgelig skal et nyt politisk flertal i Grønland have mulighed for at både at diskutere og beslutte det på en ordentlig måde, og så skal vi så have, kan man sige, kongerigets arktiske strategi derefter. Og det er jo en proces, vi har talt igennem. Mm. Hvorfor er det, I tillader, at Grønland skal have deres eget arktiske strategi? Før var det jo, at man havde et kongerigets samlet strategi, altså man var enig om en retning om arktisk strategi. Hvorfor er det, man ikke har det? Jamen, er det Grønlands valg, eller er det... Ja, det skal vi også have. Ja. Kongeriget skal selvfølgelig have en arktisk strategi, men der har været et ønske om fra jeres side at vende processen rundt på den måde, at Grønland skal have lov til efter regeringsskifte at have tid til at lave Grønlands arktiske strategi. Når den så er på plads, så laver vi kongerigets. Og det, jeg synes, det er en god proces. Nu nok på det sidste med sjovner så retene, man må det næste sig man også, når man gør jo ikke med undet. Sjovner som i sidste med sjovner så retene, er noget som ikke sjovner trætterne sig, at man ikke bliver. Sjovner som ikke er tegn af på kutine rapne, kan så slå dig ud til at du er ikke så var. Det er kun en rafio den magt, du er nu når pinger så på. Nu når pinger stærk og am at kun nogle min så under mig. I summe am at se ingen spil ud. Am når du ikke opsætter det mere mod. Nu når alt den politik, min am er så sådan, som min ikke am nok er skrælt, men hun kisser at skrælt og kan jeg tage skrælt ikke op. Der am der går at kun nitten i arke som ni sad am bisager jeg op på. Am når nu når du når min er solgt det ind i simmen op af slaget igen. Am når min er solgt det ingen slet ikke ind. Når min jo skrælt du en anden pulser og når am er så sådan når der er besøgt som i shop. Der er så meget negativt. I sidste måske under sovsovretien, man sikkert, så det er op, at nu er der en i sidste måneder, der er rigtig under den nisse, at der er en asak. Når kunne rafføre den magt i døren, at der er så meget rigtig under i døren, i som er rigtig i stigende rapport. Det er sengen en helt af, at der er slag i andre rigtig, men der er så en i selv, der er gået, du slænger ud til sæbbet. Der er så meget negativt, der er man sikkert unge rapport. I sidste måske under sovsovretien, så det er at man sikkert så sådan noget, at der er vi i sådan en unitikker, sådan noget, når vi kommer. Nu er det der går om at kun nogle mennesker, kun Rusland minister, nogle afvinder måske, slås at kun nogle mennesker. Og der er også en akutig der er nok ingen klar jeg kan tage sin anden om mennesker ind i sig med at tomme. Der er man besluttet mennesker ind i at tomme i den også noget mindre ind i sig som en at altså vi er sådan om i sit dem siger når slås og at sige siger ni sådan bit sådan op og ni sådan hvor der kigger slås og de sager jeg kapu. Der er ikke til at kalde jeg kapu mennesker kisse. Mette Frederiksen. I forhold til Arktisk Råd, så står Danmark til at have formandskabet i 2025. Giver det ikke mere mening, når Grønland er i Arktis, at det formandskab, når I får den, at det også måske ligger i Grønland? Altså, jeg må være ærlig at sige, at jeg er ikke begyndt endnu at forberede, hvad der sker i Arktisk Råd i 25. Der må jeg være svarskyldig. Vi er blevet enige om i fællesskab at lave nogle ting om i forhold til kongerigets repræsentation i Arktisk Råd på vores første møde i det kontaktudvalg, der nu er nedsat. Og det synes jeg er den rigtige måde at arbejde på, altså når vi kan se, at vi kan gøre tingene på en bedre måde. Og jeg har jo meget, meget stor respekt for, at det er Grønland, der er en del af Arktis. Det er ikke Danmark, men vi er en del af et rigsfællesskab sammen. Og der er en helt anden... I har meget mere forstand på Arktis. I har meget større interesser her og lever her. Altså, så på den måde er vores udgangspunkt jo vidt forskelligt. Det har jeg kæmpe stor respekt for. Man kan sige, at i alt det arbejde, vi sidder og laver omkring udenrigs- og sikkerhedspolitikken, der er grundloven rammen. Den ønsker vi ikke at udfordre. Den sætter nogle gange de begrænsninger, den gør. Men jeg synes faktisk, at vi i fællesskab viser, at vi med pragmatisme og et ønske om ligeværdighed kan finde nogle veje, også i udenrigspolitikken, som ikke er fundet tidligere. Og det vil jeg gerne også i dag give et tilsagn om, at det vil vi altid være villige til at diskutere, hvordan vi kan gøre endnu mere. Men jeg kommer ikke til at påstå, at det er mig, der er eksperten, hvad angår Arktis. Det er modsigt af det. 2025 med under i sit beslå Danmark. Det er så rundt med kisser, og så er som der og gør til en karriere i går er sammen med og gør det til en er der vi sådan ikke nu nok i sit dom i sin mor kun er kaffe den mag i døren i det så nu nu net sig ud til nu det jo som i sin mor i så og kisser til og der er man der kisser det så nu på am det så i sin mor på am sig ud til ni sam tungt.
Røgnok. Mette Frederiksen, tak fordi du er siddet med os i dag. Mutti Aslam Røgnok. Der må jeg sige slutte. Ministeriet, når det ikke er så slutte, siger det, der er så der. Er der sådan en rand, at man kan slippe op på? Røgnok, jeg siger, at jeg er ingen, jeg siger.